der vælger at aftjene værnepligt i Beredskabsstyrelsen, fravælger alt for ofte en tjent som frivillig brandmand efterfølgende. På vores hjælpestationer, der er det en stor udfordring at få dem, vi mangler. Derfor har Tænketanken Forum for Samfundets Beredskab netop sendt et forslag afsted til forsvarsministeren. Send de unge i praktik i 3-4 måneder i det kommunale redningsberedskab som en obligatorisk del af deres værnepligt. Hvis vi kigger beredskaber rundt omkring, hvor det er svært at rekruttere folk, så vil de værnepligte være et godt supplement til at støtte op om de steder, der er. Hvert år uddanner Beredskabsstyrelsen 420 værnepligtige i forløb, der varer 9 måneder, men blot 8% bruger efterfølgende deres uddannelse i de lokale beredskaber. Jeg synes, det er et spændende forslag, som vi godt fra venstre side vil kigge nærmere på. Meget passende i forbindelse med forsvarsforliget, som vi skal genforhandle her til efteråret.